Copenhagen Woodwork er en snedkervirksomhed, som designer indretningsløsninger til kunder på deres forespørgsler. Hele processen er, at folk henvender sig til os på mail fra vores hjemmeside eller på Instagram. Og så har jeg en dialog med kunden over mail. Hvad er det, de godt kunne tænke sig, og hvad er det, jeg kan tilbyde dem? Vi har en masse samarbejdspartnere, som vi også bruger. Det kan være alt fra en smed, men det kan også være en møbelvirksomhed, som kan levere sofaer. Så ved at jeg er kommet til, kan vi nu levere en total indretning. Så vi laver andet end vores egne træmøbler, som jo også er designklassikere, men vi leverer også de andre ting. Så kommer jeg ofte ud på et kundemøde ud til kunden, hvor at jeg måler op og ser på hele deres indretning. Hvordan er deres hjem i dag? Hvilke materialer har de derhjemme? Fordi det er vigtigt for os at skabe noget, som også tilpasser sig resten af deres indretning. Når vi er kommet frem til, hvad det skal være, de skal have, så går jeg hjem, så sketcher og tegner jeg på det, og der har jeg et tæt samarbejde sammen med Mark, som er med til at sketche tingene, sådan at vi får de rigtige mål op, og vi vælger de rigtige materialer til kunderne. Det, der inspirerer mig, er også gamle designklassikere. Jeg elsker, at man kan tage en stol, som jeg har arvet fra min morfar, og stadig bruge den i mit hjem i dag. Det der med, at man skaber et møbel, som kan gå i arv, synes jeg er super inspirerende. Mit navn er Susanne. Jeg er indretningskonsulent hos Copenhagen Woodwork.